I tirsdags udskrev Charlotte fra DR folketingsvalg via en sms. Den efterhånden ret famøse Charlotte står nu frem, og hun sidder lige her. Det var en nærdød oplevelse. Det var. Charlotte hedder rigtig Preben Lund og er vært på Radioavisen. I tirsdags var han på kursus. Og der skal vi lære at betjene et nyt redigeringssystem. Preben Lund tror, han er på sikker grund. Det foregår i et såkaldt lukket rum. Det vil sige, at man sidder en 6-8 kollegaer bag nogle skærme og skal øve sig. Og man øver sig bedst ved at simulere virkeligheden, kan man sige. Vi har lavet som om det, man laver, er virkeligt. Og det gør vi så, og vi har så logget os ind på en testcomputer, sådan at det ikke kommer ud af lokalet. På et tidspunkt er der frokost, og efterfølgende skal der logges ind igen. I stedet for at skrive test, så kommer jeg til at skrive ordet user, og det betyder så, at så er vi ude på nettet. Den nye øvelse på kurset går ud på at lave såkaldte breaking news. Og så skriver jeg så, nu er valget udskrevet, ikke? Eller der kommer valg den 9. juni. Preben Lund får selv sms'en på sin telefon. Der går et sekund for mig, så går det op for mig, det er det, jeg har skrevet ud. Jeg kan jo genkende min egen tekst. Og det er jo forfærdeligt. Det er jo simpelthen så skrækkeligt. Ikke? Det har jo også noget at gøre med DR's position i samfundet. Ikke? Vi er det suverænt største medie. Ikke? Så folk har jo en berettiget forventning om, at det, der kommer ud af vores højttalere eller skærmen eller ud af vores net, at det er rigtigt. Og danskerne skal altså ikke være nervøse for Radioavisens troværdighed fremover. Efter det her, så vil jeg gøre mig ekstra umage med i hvert fald og sørge for, at det er i orden, det vi gør. Altså, vi er jo ikke ufejlbarlige, men det her, det er jo altså særklasse graverende. Det må altså ikke ske igen. Til sidst er der så bare spørgsmålet om, hvordan Preben Lund kom til at hedde Charlotte. Jeg ved det faktisk ikke. Det må være på grund af min frisyre, eller jeg ved det ikke. Altså.